Torben, det er Jimmy. Jeg er ved at lave det her julekalender, og vi har fået et spørgsmål omkring sådan noget indre Vardeby, og jeg tænker, det er lige dig. Har du tid nu? Jamen, det er fantastisk. Vi ses. Hej. Hej Torben. Hej. Torben, den her julekalender, der får vi jo masser af spørgsmål. Ja. Og hvis det sådan drejer sig om indre Vardeby, så har vi selvfølgelig nogle stykker i huset, som ved noget om det, men du er i hvert fald en af dem, som gerne har svar på tiltale, hvis man kommer ind og banker på dit kontor og spørger, hvordan var det nu lige med? Og vi skal faktisk snakke lidt, Storegade, ja. Som jo, tænker jeg, sådan er den oprindelige Varde hovedfærdselsåre. Kunne man ikke godt kalde det det? Jo, det var det i hvert fald. Det er jo der, hovedvej 11 gik op igennem Varde by. Ja. Den gamle nord-sydgående hovedlandevej. Ja. Nu er vi så lige startet i sådan den nordlige del af Varde, ja. I et villakvarter herude omkring. Ude i Troldhøj. Ude i Troldhøjen, lige præcis. Ja. Og kom op til Ringkøbingvej nu. Ja. Og så drejer vi selvfølgelig til venstre ind mod Varde. Men Ringkøbingvej er jo også en af de her meget betydningsfulde veje. Det kan man jo høre i navnet faktisk. Ja, det er jo ikke kun til Ringkøbing, fordi det er jo lidt en tilsnigelse, fordi det blev jo bare til en mindre hovedvej fra Skjern, og så den vej ud over. Ja. Men den går jo rent faktisk, hovedvej 11, den går faktisk til Aalborg. Der hedder den jo hovedvej 11, den vej op. Ja. Fortsætter op over Sund og alt det der, selvfølgelig. Men i hvert fald til Limfjorden, ja. Og til Holstebro, de der store gamle købstader, som er jævn gamle med Varde. Ja. Og der kan man også følge, jeg kan godt sige dernede af den, nu kører vi herude på hovedvej 11 ned ind mod Varde by, og vi kommer lige om lidt ind til den rundkørsel, hvor der rent faktisk står en Varde, kalder man den. Ja. En vejviser. Altså, hvad er en Varde? En Varde er jo egentlig en sten, altså en markering. Altså det er tit og ofte en stens mile, altså en dynget sten, der er sat op. Ja. Med en markering i. Der kender man dem i hvert fald. Ja. Og det er det, man ser i rundkørslen lige her? Ja, der er lavet en. Det er jo så en noget testnise, der er kommet til, for sådan er det jo ikke lige sikkert, de har set ud, som den I ser ude. Men hvad brugte man en Varde til? Jamen det var simpelthen til vejvisning. Det er til afmærkning, ligesom som mange andre sten, der står langs landeveje. Ja. Det er sådan bare en simpelthen stendynge, der er bygget op. Og det er jo lidt til sjov at Varde. By hedder det samme. Ja, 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 lige præcis. Varde, ikke? Ja, ja, er der noget, for eksempel, har det nej, det tror jeg nu ikke, det er derfor. Det er måske en tilfældighed. Det hedder Varvidt i gamle dage, ja. Ikke også, når du kommer ned. Ja. Men i tid i hvert fald. Men det er nu lidt spændende at tænke på og prøve at se for sig, hvis man kan have den fantasi, som jeg har i hvert fald. Alle de der tusindvis af stude, der er drevet den her vej ind til Varde, kom nordfra op fra Thy-egnen, hvor de blev født og opvokset og opfedet. Mm. Blev de drevet herned igennem. Nogle gange over 50.000 stude kom der igennem Tolstedt ned ved Gristebro og Ribe. Ja. Men prøv at forestille dig sådan en trafik, der har været ind gennem Varde by dengang. Ned over broen i Varde, Storegadebro er kendt helt, i hvert fald ved vi, der var bro i 1430'erne. Ja. Men vi kommer nu hen til jernbaneviadukten ude på Ringkøbenvej, og den er jo selvfølgelig ikke så gammel, og du skal se for dig, hvordan det lange jævn fald ind mod det, der i dag er på Varde Politigård, det var jo en gammel kro, Søren Damkærs. Ja. Ja, Gæstgivergård hed det dengang, nu hedder det jo, så kom til at hedde Hotel Damkær hed det, og så blev det Politigård. Ja. Og det er jo den, man kan se lige frem. Du ser den dernede, den flotte hvide bygning. Ja. På den anden hjørne, det andet hjørne lige før, det er Markedskroen, som vi kalder den, eller kender den som, men også en gammel beværtning. Og så har vi de her hus, der ligger udlejningshusene til venstre. Markedspladsen, men også eksercerplads, den lå hernede. Der var faktisk eksercerhus hernede, fra den gang man havde borgerbevæbning i Varde. Så det var på det her hjørne, de skulle stille om søndagen. Nu kommer vi jo så ind i Storegade. Og det er jo egentlig der, hvor det spørgsmål, vi har fået stillet, det egentlig kommer af. Fordi at i et tidligere afsnit, jeg tror det var vores kollega John, der nævner det, der siger han, Storegade har ikke altid været så bred, som den er i dag. Nej. Og det er egentlig det, man har hæftet sig ved i det her spørgsmål. Det er en længere mail. Ja. Men og så spørger man så, har Storegade så været samme bredde som den her del af Storegade, som vi holder i nu? Nej, den del her af Storegade, som er den smalleste, det var
Det var bredere end den smalste del nede i Storegade. Nå. Så det har været endnu smallere end det her. Og det har været en hovedfærdselsår? Det var faktisk den nord-sydgående hovedfærdselsår i hele året i den vestlige del i Jylland. Men hvornår bestemmer man sig for, at Storegade skal udvides, skal blive bredere? Det har man nok haft i tankerne mange, mange år, inden det sker. Fordi man kan se det, der var postkontor nede midt i Storegade, det er næsten ved siden af Lille Apotek, ja. Det kommer vi også forbi. Ja. Der lå posthuset indtil det blev flyttet ned til DSB eller på Banegård, der hvor det lå, indtil det blev flyttet op i Kvickly. Det er nok omkring 1982 eller sådan noget, ja. Det blev flyttet derned, eller lidt senere. Men det har vel været... Og den var allerede trukket tilbage i 1930'erne, hvor posthuset, eller sidst i 20'erne måske, det ligner sådan noget, sidst i 20'erne, først i 30'erne byggeri. Ja. Og det kan man se, at der har man flyttet den ind til den bredt Storegade har i dag. Så der har man selvfølgelig begyndt at tænke lidt på det, at den er for smal, fordi der kommer jo flere og flere biler. Men det har jo haft en konsekvens, fordi at, ja. jeg kan forestille mig, at den kamp, man skal gå, den har vel fået lov at blive stående. Og det er heldigvis, kan man sige. Hele den side, den kamp, man skal gå og ligge på, det er den oprindelige. Altså, de har ligget der. Ja. Men på den anden side derovre, og du kan også se det, når du ser husene, de er jo sådan lidt... Det er jo ikke for at genere dem, men de er nu lidt kedelige. Du skal ikke genere, min mor bor i det. Det synes jeg, er. Men det var huset, jeg generede. Og du ser nu her på Skansen, som er en rigtig dejlig plads. Og du ser det op ved køreskolen og låsteknikken. Så man har simpelthen bare ryddet hele venstre side? Ja, det gjorde man fra midt i 50'erne nok omkring op til 7-58. Ja. Nu ser du posthuset herhen ved standsning og parkering forbudt. Det var det, der blev trukket ind. Men ellers så gik husene næsten halvvejs ud i gaden her. Nå. Ja, det har været en smal omgang. Det var meget smal. Men der må have været nogle betydningsfulde bygninger, som er forsvundet i den proces. Ja, det var. Vi kørte lige forbi en meget... Det var Hotel Dania, der lå herinde til højre, hvor der er det der familiebar. Men her på hjørnet, Enghavevej, hvor der bliver bygget nu, der lå Hotel Phoenix for eksempel. Ja. Fantastisk historie med den. Ja, og også en meget flot bygning, ikke? Tolvboden ligger her stadigvæk. Ja. Men flotte bygninger var det. Men Hotel Phoenix var jo sådan navkundigt hotel. Nu svinger vi meget skarpt til venstre her, ned i Sønderbro. Ja. Og der skal du se for dig, det er faktisk den gamle Hovedvej 11, der går hernede. På den her vej? Ja, det er faktisk Hovedvej 11 op igennem Varde by. Slå sving her, fordi viadukten kommer først i 1923. Ja, så man skal egentlig forestille sig, at den vej til højre for os nu, den var der ikke? Nej, det var det først fra 1923, det står der i hvert fald på den. Ja. Så der var det lige over her. Og du kan også se husene over på den anden side. Det røde tag, der er helt over i baggrunden. Ja. Det kan du også se, det ligger også nede i niveau under. Hvis I lægger mærke til det, når I holder for rødt, det er der jo nogen, der gør en gang imellem. Ja. Så kan I se, husene de ligger faktisk under, eller mere end en meter under niveau af vejen. Men det her, det var vejen ud af Varde? Ja, og her kommer vi så forbi Trim, står der. Ja. Men det var det gamle jernbanehotel, og hvis man snakker med gamle soldater, folk der kom hertil i deres soldatid fra midt i 53 og fremad, så spørger de jo altid om, at jernstang er her endnu. Lige præcis. Det har du nok også gået dernede som ung. Ah, så gammel er jeg. Kender du det ikke? Jeg har hørt om det. Men sidste gang jeg sådan oplevede det der med en person, som spurgte til jernstang, det var faktisk Don Ø. Ja. Som jeg interviewede for mange år siden. Han har sikkert også været soldat i Varde. Han har nemlig været soldat i Varde, og han kom på jernstang. Så han spurgte nemlig også til det, og hvor det egentlig var henne, for tingene så jo ikke helt ud lige sådan, som det han var soldat i Varde. Men altså, nu vender vi lige her, for jeg tænker, at vi lige skal prøve at køre op over viadukten også, som noget af det sidste her. Bare på vinklet og bule. Nu ser du så også spiret på Sankt Jakob Kirke herinde, som kommer i 1869. Men hvis du forestiller dig, at du kører ud fra Cirkel K, eller herude, helt ude på den anden side, ude i Varde Syd, så har du den lange smalle, eller lange stigning eller sænkning ned mod Varde Ådal. Og der kører du ned i Varde Ådal, men der havde du simpelthen sigtet, eller kan man kalde det, spiret hernede. Ja. Og så slog den det her ret markante sving vejen. Ja. Hvorfor har den egentlig slået det der sving ind? Jamen det var der broen har været bygget. Der har jo været overgang her. I hvert fald nok siden 1430'erne. Ja. Og det virker lidt akavet, at, at det svinger så hårdt. At det er så hårdt en knæk ved vejen. Men broen er i hvert fald bygget
den her 1908, den der har nu, ja. Og der har været en gammel træbro inde. Så det har været et temmelig markant knæk. Det er også lidt nogle, når man tænker, så, tænker lidt på Vardes byplan. Det er en lidt underlig byplan, byen egentlig har. Ja. Men der skal man tænke på, at der var også flere kirker i byen dengang. Nu skal man så lige tænke på, undskyld jeg afbryder, men nu har man jo været nødt til at hæve vejen ret markant for at komme hen over banen osv. Og, ja. Og så kommer det fænomen, som du nævnte for lidt siden. At hvis man kigger på husene hernede, ja. Så ligger de jo faktisk under niveau. Der kan du se Føvel lige derovre til venstre, der ligger en meget markant bygning. Til højre, ikke? Til højre, ja. Det er den gamle hotelplads, hvor ja. Corners Pop lå her også. Ja, og Corners Pop, det var egentlig en sjov bygning. Ja, det er sådan en funkis bygning. Rigtig flot bygning var det i hvert fald. Jeg synes nu, det er lidt synd, at man har skiftet vinduerne for eksempel. Der var de der jernvinduer i oprindeligt, som var i funkis hus. Ja. Men det bliver bygget, så det er noget, man laver samtidig med. Og herinde bag ved corner, hvad er det? Der har du Hotel Pladsborg. Ja. Men Hotel Pladsborg, det er jo ikke en bygning, man lægger mærke til. Nej, det er lidt synd. Det er lidt synd, den er gemt væk. Men det var også et navnkundigt sted. Navnkundigt udskænkningssted i Varde før i tiden. Jeg håber, at vi fik afdækket lidt omkring ikke bare Storegades bredde, men altså også sådan nogle af de store vejes forløb i Varde by. Og vi når ikke flere spørgsmål i du kan ikke nå at sende flere spørgsmål til os i hvert fald i vores julekalender, men jeg håber naturligvis på, at du fortsat hænger med og kigger med og måske endda ovenikøbet abonnerer på vores YouTube-kanal. Glædelig jul.